Hvad sker der alle sammen? Og hjertelig velkommen til den her video. Før videoen går i gang, så husk lige at smide et like, subscribe og rive den af. Alt det der fisk, jeg plejer at sige. Vi tager ud i Brøndbyhallen. Der er boxevent. Folk de slår på hinanden, de er svedige. De ligner nogen, der har seksuel omgang med hinanden, men det har de ikke. Umiddelbart så er der rigtig mange mennesker, der ligner min far. Og der er rigtig, rigtig mange brianer, så uddannelsesniveauet, det er ikke særlig højt. Eller jo, det er det. De fleste har nok taget 9. klasse. Husk at like den her video. Lad os komme i gang. De her groupies ringer til mig, men jeg ligger på. Jagter på min dødler, indtil tingene brænder på. Spiller ikke min chance, når jeg tager, hvad jeg kan få. Dennis, det er jo dig, der igen har sørget for, at jeg måtte komme til et event. Jamen altså, du skal jo ud og opleve noget. Du er nærmest blevet min manager jo. Jamen, det er jo bare kærlighed til gode venner, ikke? Der var faktisk ikke så stor forskel på Erotic World og sådan et her event. Her, der ligger folk også og krammer og svedige. Ja, jamen altså, jeg gætter på, at på et eller andet tidspunkt får du vel lov til at komme ind i sådan en ring der og prøve det selv. Det vil jeg gerne. Hvilken dansk YouTuber skal jeg udfordre? Skriv ned i kommentaren også, hvilken YouTuber jeg skal udfordre. Altså, jeg har jo flere. Jeg kunne godt tænke mig at se dig sammen med Samorita. Samorita? Så får jeg jo bøvl med Robin Samse jo. Ja, men det kunne være sjovt, fordi jeg er helt sikker på, hun giver dig. Samorita, hun er jo også en kønbige. Det er win-win. Mig mod Samorita. Er du gal i en kamp, mand? Jakob, er du tykker med egentlig? Overhovedet ikke. Mener du det? Tykkummi. Du er altid tykkummi, jeg spørger mig alligevel. Synes du selv, du ser godt ud? Ja, bedre end dig i hvert fald. Lad os komme videre. Jamen, vi har fundet nogle søde drenge her. Er I fra Falster? Nej, for helvede. Kalamborg. Kalamborg, okay. Det gør det meget bedre. Nej. Incest er okay, ikke? Incest er okay? Ja, tæt på. Har du nogensinde haft seksuel omgang med et dyr? Ja, ja. Både masser svin og køer og Frederik også. Ja, ja. Når vi er i traktetræk, der er så... Arh, du dum, han slår hårdt. Hvad foregår der? Hvis ikke du var så lav, så kunne du f***ing k***e mig. Det kan jeg stadig. Kan jeg? Prøv lige at stå der. Godt så. Hjalte, hvad synes du om Brøndbyhallen indtil videre egentlig? Jamen, den er meget flot. Godt placeret. Er den godt placeret? Det er den. Hvem tror du egentlig, der vil vinde en slåskamp af mig og dig? Jeg tror, jeg vil tage den. Mener du det? Det tror jeg. Kan du ikke lige klippe til mig, Hjalte, der slås lige nu? Stop nu, mand! Hvad laver I? Sig i hovedet. Jeg svarer, du siger i hovedet. Jeg svarer, du siger i hovedet, mand. Er I ikke venner, Shibald? Er du mærkelig, eller hvad? Rolig. Du er helt væk, jo. Helt væk? Nej, mand. Og vi ser Dennis 14-18, han kommer her. Oj! En høj højre hånd. Der bliver sat ind på Dennis. Hvad går den op på? Ikke over 700, ikke over 700. Hvilken dansk YouTuber tror du, der kan slå hårdest? William Bry. William Bry? Han har sgu da også spaghetti ud af armene. Skal du lov til at hilse på os romaner i firmaet? Ja. Det er simpelthen, at det snakker om billig østeuropæisk arbejdskraft. Hallo? Men det duer simpelthen ikke i vores firma. Så hvis vi sender en lille hilsen til Rumænien. Ja. Hula mesh buller. YouTuber like a region. Nå, sindssygt. Jamen, jeg går ud fra, at det er dig, der har fået mest at drikke indtil videre. Det er det i hvert fald. Ja. Det vil jeg ikke være bleg for at sige. Vil du have en drink? Jeg er i bil, så ja. Det er juleøl. Jamen, tak for det. Vi har muslimer med på holdet, så det skal være tilforladeligt. Ja, ja. Vi skal have plads til alle religioner, vi skal have plads til alting. Ja. Ved du hvad, det er den næste et minut, så du får et minut til at sige noget godt til verden. Og du skal bare kigge ind i kameraet. Det gider du ikke. Fri øl, fri f***e og fri hormusik og fri has. Hvad med et råd til Mette Frederiksen, der sidder derinde med sit mollet hår? Ja, så gå af, dit forbandede f***, mand. Du er ikke mere at være. Det er blod til det krasser. Det er godt at se dig. Hold ud. Og hold ved. Og så lige gør sådan. Prøv lige at give mig ind. Ej, det er første og ikke sidste gang, du rører mig på tissemanden. Det kan vi godt aftale. Venner de venner, når du har magt mellem hænder. Vi er ikke de typer du kender, vi er slet ikke ligesom i hænder. Se mig flippe den og vente den, du ved at jeg løber længden. Du ser mig skille ud af mængden, og på min lyd du kan kende den. Hallo, tag dig nu sammen seriøst. De er 12 år gamle, og så sidder du og du... Hvad fanden laver du? Du er en f***ing vulgær i din kameramand seriøst. Pisse ulækker er du. Jeg har en ny kameramand på i dag, så hvis den her video bliver lort, så er det ikke min skyld. Så er det Davids skyld. David Andersen, bor i Holstebro. Kom nu! Dag her. Pæn goddag. Har du nogensinde været op at slås? Altså nu står vi til et boxevent. Har du nogensinde været op at slås? Altså, det kommer an på lidt, hvordan du tager det an. Om det har været altså i skolegården, eller om det har været sådan... Ja, rent seksuelt, om du under akten slår din partner, eller... Nej, det kan jeg sige helt
Nej, nej. Der er ikke faret noget ind under gulvtæppet. Nej. Man skal heller ikke slå kvinder. Nej, nej for helvede. Det er det, der... Men det er der, det er der nogen, der gør. Det er der nogen, der gør. Ja. Ja. Nu er der jo mange, der render rundt i Stone Island og ja. Så videre. Du er jo iklædt et flot jakke, så hvordan kan det være? Ja. Fake it till you make it. Ja. Live your life as best you can. It is a mistake not to. Ja. Det er jo et citat, jeg lever meget efter. Derfor så er det jo noget, jeg tager meget til mig, og så er jeg også aktiv i ungdomspolitik, så derfor så har jeg... Jeg er også lidt Christian Thulesen Dahl over, der blandet med Morten Messerschmidt. Alex Vanderslap, han er din gud. Ja, jeg forguder ikke nogen, men man kan godt have forbilleder. Jeg er en af dem. Om du er en af dem? Skal jeg være helt ærlig? Jeg har ikke lyst til at være ligesom dig. Hvordan er det her seksuel omgang med sin kammerat? Altså, det er jo hyggeligt nok, ikke? Du ved, det er meget stille og roligt. Det handler bare om at glide stille og roligt nedover, og lade som om ingenting er hent, og så bare glide nedover det, og lade tingene ske. Jeg har hørt det der med analsex, det er ligesom at ramme en mur. Altså, når ja, hvor tror du, Brøndby-fans kommer fra? De kommer fra analsex. Hvem holder I med i fodbold? FCK. Sådan. Tør du at råbe, hvad ved I, Brøndby-svin? Hvad ved I, Brøndby-svin? Hvad er det, nu står du som dørmand her. Altså, kan alle bare komme ind her? Nej. Kun dem med VIP. Har der været nogen problemer i dag nu? Ingenting overhovedet. Ingenting. Så er der ikke nogen, der prøver at snige sig igennem? Nej. Må man egentlig godt gå rundt og spørge, om folk vil give noget af deres mad? Det tror jeg godt. Hvad er der på tallerkenen, ved du det? Aner det. God arbejdsløst her. Ja. Så lad os gå rundt og spørge, om vi må få noget mad. Er du ikke sulten, David? Ja. Hvad med dig, Hjalte? Er du ikke sulten? Skal vi høre, om vi kan få nogle rester eller sådan noget? Nogle hvad? Nogle rester. Ja, det skal vi. Jeg har jo ikke spist i hvert fald. Laver du YouTube egentlig? Ja, det gør jeg også. Gør du det? Ja. Hvad laver du for noget indhold? Jamen, det har slet ikke noget med det her at gøre. Nej, hvad er det? Det er fiskeri. Okay. Ja. Vildt meget. Sportsfiskeri, ja. Filmer du så dig selv fiske? Ja, det gør jeg. Så er vi jo kollegaer. Er du også fisker eller hvad? Nej, jeg er YouTuber. Nå, du er også YouTuber. Ja, ja. Vildt nok. Og så sidder folk bare og spiser og ser boksning. Det er fedt. Goddag her. Må jeg spørge om noget, gutter? Hvad er status med julefrokosten indtil videre? Det er jo sådan set nogenlunde roligt, ikke? Ja. I er ikke kommet op og toppes endnu, eller? Nej, ikke endnu, men vi burde håbe, de tager imod nogle penge, så vi kan komme op og tæve hinanden lidt op i den ring der. Ja, ja. Så kan vi vise dem, hvordan... Hvis du skulle smadre en her ved bordet fuldstændig, altså fuldstændig massakrere hans ansigt, så han aldrig nogensinde ville kunne gå igen. Han ville blive invalid og få førtidspension, fordi du havde smadret ham så meget. Hvem vil du så smadre allermest? Jamen. Og du får også lov til at fiste ham i efter. Jamen, så skulle det jo nok være skalpallen, der sidder over på langsiden derovre. Altså romaneren? Ja. Er du racist? Det er ikke rigtigt. Har I nogensinde under seksuel omgang givet en lille flad til en kvinde? Eller en mand for den sags skyld? Altså, min mor siger, at jeg ikke må slå kvinder, så det holder jeg mig meget imod. Sådan. Jamen stærkt. Jamen, vi ses, skulle du? Fedt. Han synes heller ikke, man skal slå på kvinder. Og det vil jeg også bare understrege. Det synes jeg. Nu står vi her sammen med Ali. Ali, du har mainkampen jo. Ja. Du skal kæmpe jo. Ja, det er lige det. Og det bliver fedt, ikke? Men er du nervøs? Nej. Er du nervøs inden sådan en kamp? Altså, normalt burde man være, men jeg er ikke nervøs. I hvert fald ikke i dag. Hvordan kan det være? Jeg ved ikke, føler mig tilpas. Afslappet. Og hvem er det, du skal møde? Jeg skal møde en god fighter fra USA, Mohammed Khatibin, om DM-titlen, ikke? Men det er ikke en, der virkelig skræmmer mig. Overhovedet ikke? Overhovedet ikke. Men er det bare noget, man siger om? Nej. Det siger jeg ikke for sjov, og jeg har bevist det flere gange. Okay, sygt nok. Så du plejer ikke at være nervøs inden kamp? Du jeg bare mere spændt? Jeg plejer at være. I dag er jeg ikke. Okay, sygt nok. Vil du egentlig godt kunne smadre mig helt ærligt for bunden af dit hjerte? Og du skal være helt ærlig. Vil du godt kunne smadre mig? Altså, hvis jeg selv skulle vælge det? Ja. Nej. Nej. Jeg vil ikke smadre dig. Det er det, jeg siger, Hjalte. Jeg sværger, at han kan ikke smadre mig. Han er Danmarksmester. Okay, måske vi skal stemme mening. Jeg kan godt måske smadre dig. Held og lykke, Ali. Så har mig og Hjalte været til bokse-event. Det var spændende. Det var fedt. Hvad synes du om det? Jeg føler, jeg allerede kan bokse. Jamen. Jeg føler... Tag den. Lad nu være med at spille så smart. Husk at like og subscribe den her video.